Ja, hej, så er vi kommet til det her kunst på væggen, eller hygge i campingvognen, kald det hvad I vil. Lidt puder, måske fra IKEA. Jeg vælger at købe nogle billige rammer i IKEA. Små og store. De hedder fiskebo, findes i forskellige størrelser. Den store her koster 13 kroner. De små koster, tror jeg, 7-8 kroner. Lidt kunstige planter. De skal altså stå i vognen. Så fandt jeg nogle ting på nettet. Jeg har printet ud nogle billeder. Jeg søgte lidt på retro camping posters. Fandt nogle forskellige, som jeg så har printet ud. Jeg vil ikke sætte det fast med søm og skruer i væggen. Så jeg har prøvet at købe noget, der hedder Tesa monteringstape. Jeg har ikke prøvet det før. 100 kroner, det er dyrt, men det skulle virke. Jeg skal nok vise, hvordan det ser ud, når jeg har sat det ind. Jeg synes selv, det bliver meget pænt. Men nu må vi se, når jeg får sat det op. Og så skal vi huske at sige også, at jeg eller vi tager til vores eget campinghold på påske. Skulle I se mig derop og sige, det er der ham fra, så kommer jeg og siger hej og stille spørgsmål, hvis I har lyst. Men det var alt herfra, og hvis ikke vi ses inden, og det gør vi, for jeg laver også nogle videoer derfra med, hvilke fortæl vi har på, og hvordan vi sætter derop, og ja, lidt med noget grill og udsigt, og ja, der bliver lidt påskehygge deroppe fra. Så indtil da, hvis ikke vi snakkes eller ses, kan I have en rigtig god påske herfra.